Hej lytter derude, og velkommen til endnu et afsnit af Hjerteroden. Som I sikkert kan høre her på lyden, er den blevet, vil jeg mene, væsentligt forbedret til at kunne levere nogle bedre episoder til jer med mere kvalitet i. Og den her gang har jeg præsenteret endnu et afsnit, som den her gang skal handle om anerkendelse. Altså det her med, om det egentlig er vigtigt. Det er der nogen, der synes, og der er nogen, der ikke synes det. Smager behag. Men der skal selvfølgelig også bruges en gæst. Og den her gang er det faktisk en genganger, en meget værdifuld gæst på Hjerteroden. Og det er faktisk Signe, som jeg fik snakket lidt med sidste gang omkring mindset. Så vi skal selvfølgelig have sagt hej til Signe. Hej. Og endnu en gang velkommen til, Signe, selvfølgelig. Tusind tak, Thomas. Det er altid en fornøjelse, når du er her, selvfølgelig. Og god input, det kan vi jo godt lide her på kanalen. Så det... Jeg skal gøre mit bedste. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Men anerkendelse er jo rart. Det er der helt sikkert mange, der synes, inklusive mig selv. Man kan få noget motivation, noget anerkendelse osv., og en masse andre ting, jeg er sikker på. Men det kan vi jo lige vende tilbage til, når det er. Ja. Lige sådan helt gradbøjende til at starte med, sådan anerkendelse i det hele taget. Hvis du tænker anerkendelse, er det noget, som du mener, der vil være, ja, man kan sige, normalt i en hverdag, eller om det kan være afgørende for det ene eller for det andet, eller er det noget, du selv oplever meget af i hverdagen, sådan, eller har brug for? Sådan. Altså, anerkendelse er altafgørende for mig, og har altid været det. Det kan være anerkendelsen af, at man husker at tage sine sko af, inden man går ind, eller det kan være anerkendelsen af, at det var rigtig, rigtig rart, at man huskede en gammel bekendts fødselsdag. Det kan være de helt små ting, men det kan jo selvfølgelig også være anerkendelsen af, at man er til stede, at man er en god ven, og husker at fortælle det til hinanden. Så jeg har i hvert fald stor brug for anerkendelse, og jeg nærmest, så det er, kan nogle gange være, det gør mig så usikker, hvis jeg ikke får det. Altså virkelig usikker. Og det handler meget om min barndom og ungdom, og ikke for at skylden på nogen, men for at sige også, at det er den måde, jeg er på. Altså, det sammensatte menneske, jeg er. Jeg har bare brug for anerkendelse. Og samspillet, som anerkendelse kan give. Det har jeg. Og ja, altså, har jeg i hvert fald kæmpe behov for anerkendelse af mine forældre. Det har jeg. Ja. Selvom jeg er 44, så har jeg stadigvæk stort behov for det. Altså, fair nok. Altså, man kan sige, jeg synes ikke, at alder er jo bare et tal. Det er der mange, der siger. Og jeg tænker jo også, at altså, alderen, det viser også erfaring, men det betyder jo stadigvæk, at man godt kan have nogle af de her værdier, som man har haft før, eller stadigvæk har nogle af de ting, man havde behov for før, som følger med. Det tror jeg også selv, jeg har. Okay, ja. Men for mig handler det også lidt om, at jeg har en ret stor usikkerhed. Altså en grundusikkerhed i mig selv. Kan man jo også læse mere om i min bog, og hvis man ellers følger mig nogle andre steder, så ved man jo også, at det tit er det, der trigger mig. Og den usikkerhed bliver jo beroliget ved anerkendelse. Og jeg har heldigvis nogle virkelig, virkelig værdifulde venskaber, som gør, at jeg, når usikkerheden rammer mig, og det skal jeg da være helt ærlig at sige, det har den gjort meget her i februar måned. Det har været, februar-marts har været rigtig, rigtig hård. Og jeg har haft behov for at læne mig meget op af dem, som jeg ved, der står stærkt og er der for mig.
Og hvis ikke jeg får den, og hvis ikke jeg bliver mødt af dem med anerkendelse, selvom jeg føler, at jeg fejler hele tiden, så anerkender de mig alligevel for den, jeg er. Det gør, at jeg står her endnu. Så sent som i går, faktisk, hvis du vil have sådan en lille hverdagsanekdote. Endelig. Jeg har fødselsdag i december, og to af mine allerbedste veninder, de havde så givet mig en aften, hvor vi skulle ud og se noget pissefed stand-up, som jeg elsker. Men jeg har bare en periode, hvor at, jeg ikke kan ret meget lige nu, og bruger al min energi på at varetage de forpligtelser, jeg har. Og når så klokken bliver lidt over 6, så er mit batteri rødt. Og det fik jeg sagt til dem. Og de var bare... Jamen altså, jeg havde heller ikke troet, at de ville sige, nu kommer du bare med, Signe, og sådan noget der. Men de var bare, jamen det er det, du har brug for. Du skal bare være hjemme. Altså... Og det... Hvis ikke jeg var blevet mødt på den måde, havde jeg jo heller ikke kunne åbne mig for dem, for at fortælle dem, at jeg ville være så ked af aldrig blive spurgt igen. Eller være bange for, at alt muligt gik forbi mig, fordi at jeg lige nu er nede og bide. Og der kommer anerkendelsen ind, fordi at de anerkender mig, og de fik faktisk vendt til, at det var mig, der var kæmpe sej, fordi at jeg lyttede og ikke bare deltog og kunne ligge i fosterstilling de næste 14 dage, fordi at jeg havde tappet mig for meget. Men de finder sgu altid, nu banner jeg, men de finder altid dronningen frem i mig, hvor jeg tit selv føler, at jeg bare er svinedrengen. Og de gør det på en måde, så jeg føler mig anerkendt. Og jeg kan blive så rørt, da jeg sidder og tænker på det. Men den anerkendelse, og det er hele vejen rundt, og det ligger mig rigtig, rigtig meget på sinde i øjeblikket, også at forsøge at give den selv, når jeg ser andre. Altså, hvis der er nogen, der har det svært, så anerkend dog for pokker, at de kommer ud af døren. I stedet for, at kom du ikke engang afsted til det? Men man kommer afsted til noget. Eller, ja. Jamen det er lidt sjovt det der, fordi der kan jeg godt se nogle eksempler selv. Men netop sådan noget med, at man lige skal have noget empatisk side, for at kunne sætte sig ind i andres situationer. Og det var vi jo også, sådan, hvad kan man sige, meget det ved jeg ikke, lidt kort inde på her ved sidste afsnit, altså med Mindset. Ja. Altså det der med, at der er nogen, der simpelthen uheldigvis måske lever i stress. Ja. Og det kan være svært at relatere til, hvis man ikke gør det. Ja. Og omvendt, så er der også nogen, der er gode til tiden, og deadlines, og når altid ned og skal have noget pas, og så videre, som der blev talt om sidste gang. Ja. Men det er også det, hvis man bliver mødt, og man bliver anerkendt, så kan man ændre sit mindset. Jeg kan i hvert fald bedre. Jeg kan da bedre... Altså, jeg ved jo godt, at jeg ikke er hende, der står og hopper på bordene, når klokken bare er 11. Altså, det er jeg bare ikke længere. Og jeg ved også godt, at jeg fungerer allerbedst i dagstimerne, fordi mit batteri går bare ud. Altså, og det er bare sådan, det er. Men fordi jeg er anerkendt i, at det er okay at have det sådan, så er jeg jo faktisk begyndt at kunne se en værdi i det, fordi så hold op, kan vi lave mange andre ting på de tidspunkter, hvor jeg faktisk har det rigtig godt, og hvor jeg er kæmpe frisk, og alt sådan nogle ting. Så derfor så mener jeg bare, at, og det er også vigtigt
når man taler om mindset, man kan sgu ikke, og nu bander jeg igen, undskyld, men Det man må kan man ikke, gerne. man kan ikke, altså, jeg kunne ikke ændre mit mindset på at kunne være sygesigende, hvis ikke jeg var blevet anerkendt i noget af alt det, jeg også er. Mm. Så de bider sig selv lige i halen af hinanden. Fordi for at kunne komme ud af suppedasen, og for at kunne få mindsetet, som vi talte meget om sidst, på et andet niveau, på en anden retning, være mønsterbryder, være noget et eller andet, så ligger der altså noget anerkendelse, noget forståelse og noget næstekærlighed inden da. Ja, det kan jeg godt, det kan jeg godt relatere lidt til. Mm. Man kan også sige, nu kommer jeg lige i tanke om 2 ting. Mm. Den ene ting, som vi talte lidt om sidste gang, det var jo det der med ens netværk. Ja. Og der var jo det der ordsprog, som du brugte lidt sidste gang, fra en af de kendte sange, tror jeg, I get by with a little help from my friends. Yes. Det var nemlig den ene ting, jeg tænkte. Mm. Og det tror jeg personligt også er meget afgørende for ens dagligdag, altså for ens liv generelt at fungere. Ja. Og nu har jeg også selv lige været ude at flytte, for eksempel. Og det er sgu bare ikke noget, man kan gøre alene. Det tror jeg simpelthen ikke på. Altså, selvfølgelig kan man godt hyre et flyttefirma og så videre. Men det er altså bare noget andet, når man har nogle mennesker i sit netværk, som man egentlig godt ved, vil være der for en, hvis man har brug for det. Ja. Og ligesom anerkender igen, hvem du er, og du kan anerkende, hvem de er. Så kan man selvfølgelig sige, at der er altid plads til mange andre ting også med sit sociale netværk. Men den anden ting, jeg også tænkte på, det var netop det der med din bog. Den talte vi jo lidt om sidste gang. Ja. Og der kan jeg huske, at der var noget om det der med, at det var beskrevet som en vred bog. Ja. I forhold til altså den rejse, du har taget dig igennem tiderne her. Og det synes jeg er ret interessant, fordi det der med at være vred, det er jo ikke noget, der altid behøver at komme ud på en dårlig måde. Nej. Det tror jeg ikke på, jeg er. Og jeg synes egentlig heller ikke, at at jeg har... At det er i hvert fald ikke... Jeg hører ikke folk sige, at de læser den vredt. Men jeg var vred i årene, hvor jeg skrev den. Og jeg var vred... og det var nogle følelser, som jeg ikke har kunnet sætte ord på, eller havde fået sprog for på det tidspunkt. Det har jeg heldigvis fået nu, og snakker rigtig, rigtig, rigtig godt med de mennesker, jeg har været allermest vred på, min mor og far. Dem taler jeg virkelig, virkelig godt med i dag, og vi har fået et virkelig godt fælles sprog. Men den vrede kom også ud, fordi at jeg i så mange år har gået med en diagnose, som folk mente, at jeg kunne lægge fra mig, hvis jeg ville det nok. Og hvis jeg ikke, og eftersom jeg ikke kunne lægge diagnosen fra mig, så ville jeg jo nok ikke være rask. Og det havde jeg så meget brug for at fortælle grunden til, at jeg ikke bare kunne. Og derfor var jeg vred. Og den vrede er ligesom kommet ud nu. Og jeg er ikke vred på hverken menneskerne eller systemet, eller egentlig andre mere. Mange spørger, altså, fordi jeg er jo blevet fejldiagnostiseret og behandlet forkert i rigtig, rigtig mange år, og har fået undskyldning af systemet og alt muligt. Og folk spørger også tit, jamen hvorfor har du ikke tænkt på alt det, du kunne have, alt det spild og det ene og det andet, men det kan jeg jo bare ikke bruge til noget som helst. Jeg kan jo kun sige ja. Forhåbentlig giver det mening i folks ører nu. Og forhåbentlig kan de mennesker, der læser min bog, også forstå, at jeg ikke kaster nogen som helst under bussen. Jeg forklarer bare, hvorfor at jeg er, som jeg er. Men det var forbundet med meget vrede. Men det har også været nogle følelser, jeg ikke har kunne komme ud med, og det er jo tit noget vrede.
Men er der ikke også en proces, det der med at kunne stå på den anden side undervejs i skriveprocessen? Og så når man så er kommet om på den anden side, altså når bogen så først er blevet skrevet færdig, at man så netop, som det lyder som du gør nu, kan reflektere lidt over, jeg havde måske en periode der, hvor det var lidt svært, men når man så kigger tilbage igen, så var der jo en reel årsag til det. Jo, helt sikkert. Og det er jo også det, jeg gør. Ja, det er jo virkelig det, jeg gør. Der er jo bare stadigvæk nogen, som mener, at jeg har gjort det på trods af nogle andre. Men jeg er jo også den, jeg er, på trods af de mennesker. Så derfor var jeg jo nødt til at forklare det hele. Ja. Ja, der var noget med, jeg tror også, der blev nævnt sidste afsnit, det med at skulle forstå. Altså, at læserne jo ligesom kan prøve at forstå, hvor man kommer fra, og hvad det har gjort. Den rejse der, det er jo den, jeg synes, der er spændende her. Det er jo den rejse, man gennemgår fra punkt A til B. Og den kan man kun, altså fra mit perspektiv, og for nu kan jeg kun tale for mig selv, men jeg kunne kun komme fra A til B, og nu til C, D, E. Jeg er langt nede i alfabetet nu. Fordi jeg blev anerkendt. Jeg havde ikke kunne skrive min bog, hvis ikke jeg havde haft nogle venner, der havde stået der. Som der også står i forordene. Jeg kommer kun by with a little help from my friends. Og de er årsagen til, at jeg har kunne skrive det. Det er jo noget af en kredit, kan man sige, at kunne tilegne sit netværk. Altså. Og den giver jeg dem virkelig gerne. For det er jo nogle af dem, som også i går anerkendte mig i, at det kunne jeg bare ikke. Nej. Og det er jo også en anerkendende kultur den anden vej, at du anerkender dem, kan man sige, for at være en del af din rejse her. Så der er jo ingen tvivl om, i den her historie i hvert fald, der er der jo ingen tvivl om, at den anerkendende del af det kan være ret afgørende eller vigtig. Det er den virkelig, og ikke bare for mig, men det ser jeg jo for mange, mange mennesker. Altså, sidste uge var jeg ude at besøge en, som ligger på psykiatrisk afdeling, og der er jo meget, meget lidt anerkendelse. Desværre stadigvæk i dagens Danmark. Og der bliver man jo bare behandlet sådan lidt som den patient, man er, indtil man kan komme ud, og indtil de kan krydse det af i Excel-arket, de skal krydse af, og så kommer man videre, ikke? Der er jo ikke meget anerkendelse, og så er vi jo lige vidt. Det er jo bare et eksempel. Det kan jo være alt muligt andet. Det kan også være børnene, der har det svært i skolen, med dem, der har sværere ved at knække læsekoden end andre. Altså, de har da også nogle forbandede år. Altså, så det er jo... det er jo stort og småt. Klart. Men det er afgørende. Ja, klart. Lige meget hvor småt det er, eller hvor stort det er, så er det bare afgørende. Ja, så kommer jeg jo tilbage til den her ting med, at mange begge små kan være en stor en i sidste ende, hvis man får det af en del af rejsen, kan man sige. Ikke? Og jeg vil simpelthen, det tror jeg, vi alle sammen vil våge den påstand, at selvom at man ikke kan få læst hele siden, så er det bedre at anerkende, at man kan læse 3 bogstaver, eller 3 sætninger, end at man fejlede med hele siden. Men der var der noget af det, man mestrede. Og det er det, jeg mener med anerkendelse. Altså, det er de sætninger, der skal findes frem. Ja. Jamen, jeg kan også godt se her, undervejs, når du har talt om det, at det har været sådan lidt... altså rørende. Altså, det har vækket lidt for, hvad det giver ved dig, kan man sige. Og det er jo det, som lytterne selvfølgelig ikke kan se nu. Det er klart. Ja. Men jeg kunne godt forestille mig, at man måske kan høre det. Altså, at det giver noget, når man taler om det. Det håber jeg. Og jeg håber, at lytterne derude kan fornemme, hvor vigtigt, hvor livsgivende og hvor livsændrende det er. Og det kan være, at der er nogle lyttere derude, der sidder der også har nogle oplevelser og nogle episoder eller noget
Noget af den stil. Det tænker jeg da. Ja, man kan sige, normalt i episoderne her på Hjerteråden, så starter jeg jo altid med noget research, kan man sige. Grunden til, at jeg ikke har taget det med her, kan man sige, det er jo fordi, jeg er sikker på, at der er masser af mennesker i Danmark, der måske går rundt en gang imellem og mangler anerkendelse, eller de kunne godt lige have brugt noget ris og ros for forældrene af, eller som du også selv påtalte før, ikke? Eller for nogle venner, eller skolen, eller... Men jeg har dog taget en lille smule research med i forhold til måske at prøve at gradbøje begrebet. Ja. Eller hvordan man måske kunne se det. Altså ordet anerkendelse. Og der fandt jeg en artikel, som hedder Nærvær i hjertet. Og det er en, der er skrevet af Christine Hartmann. Jeg kender hende ikke. Men den måde, hun ligesom lægger op til anerkendelsen, en måde at kunne anskue det på. For eksempel det der med, at altså anerkendelse, det er ikke bare en metode, man ligesom lægger ud, men det ligesom er en måde at være på. Måske, eller at se tingene på. Så kan vi jo tale en del om den personlige udvikling. For det er jo det, du også snakkede om, den der med, at det kan være med til at udviklingen, faktisk, ved anerkendelsen. Og måske kan være afgørende. Men altså, er du enig i det, at det ikke bare er et redskab, anerkendelsen, men at det måske også kan være en måde at leve på, kan man sige, eller tage imod, måske, i virkeligheden? Det er jeg da meget enig i. Altså, vi ved da også alle sammen, at gulerøden er bedre end pisken. Så det er jo lige fra opdragelse til, om man selv kommer afsted til træning, eller hvad søren man vil, ikke? Så jeg tror da bestemt på, at det er, hvis man har en iboende lyst til at ville se noget godt i det lidt, man måske har, men bare noget godt, så tror jeg, man er kommet langt. Og der kan være dage, jeg har også dage, hvor jeg ikke kan få øje på det. Og på de dage skal der også være. Fordi sådan er livet også. Vi skal heller ikke skamrose hinanden hele tiden. Fordi så mister det også glansen, ikke? Altså, så er det sådan lidt, ja, jeg er fantastisk. Ja, jeg er fantastisk, jeg er fantastisk. Det var jeg også i går, så det er jeg også i dag, ikke? Men der skal også være volumen bag ordene. Og det kommer der hvis der er en begrundelse for det. Og hvis man sætter ord på anerkendelsen. Ja, det er lidt sjovt, fordi det kan jo komme i mange termer, det der med, at man får det samme at vide gang på gang. At det mister sin værdi, som du siger. Jo. Det kan jo også være i et parforhold. Ja. Hvor man får det samme at vide hver dag, eller hver anden dag, og så tænker man, det kunne være federe måske i virkeligheden, at vente lidt om, til at høre det en gang imellem. Så man ved, at det bliver sådan lidt en unikhed, hvis man kan sige det sådan. Eller en sjældenhed. I stedet for, at det bare er en rutine. Ja, og vi må også gerne gøre os umage for at få anerkendelsen. Det synes jeg bestemt også, man skal. Altså, ja, fedt. Det synes jeg. Og der er det lidt sjovt, fordi der tænker jeg også på, at der er jo også nogen, der stræber efter anerkendelsen. Ja. Og så er der selvfølgelig også nogen, som måske får den lidt ubevidst, eller at det ikke var deres hensigt. Men altså, og det er derfor, det kommer i mange former, tænker jeg. Og det er jo også derfor, det er så individuelt, fordi så sidder der garanteret nogen derude og lytter med og tænker på, så skal man bare hige efter det perfekte hele tiden, og hige efter et eller andet, og så skal man hele tiden gå efter og blive bedst, og blive alt muligt. Og så bliver man ked af det, hvis man ikke får nok ros. Men så, man kan jo selvfølgelig altid sige alt med måde, men der synes jeg bare, at det er rigtig, rigtig vigtigt, at man ved, hvad det er for en person, man står overfor. Du skal have det på den måde, men det skal Karl ikke. Det er, og så må man jo navigere ud for det. Der er jo heller ikke, i en søskendeflok skal alle 4 eller 3 eller 2 jo heller ikke have det på samme måde. Nej. Altså, Carla skal ikke roses for hendes tegninger lige så meget, som Olivia skal.
Men til gengæld skal Olivia få noget andet, fordi det altså, og det er jo bare det, der er den empatiske anerkendelse, eller hvad man skal sige. Jeg håber, I ved, hvad jeg mener. Ellers så må I skrive, spørge. Ja, og selvfølgelig til lytterne derude, hvis der skulle være spørgsmål omkring temaet her, anerkendelse eller kommentarer, ris og ros, så er I mere end velkommen til at skrive det i kommentarfeltet til afsnittet her. Så kan vi måske vende tilbage til det på et senere tidspunkt. Meget gerne. Og gerne vil besvare det, fordi jeg synes, at temaet anerkendelse er det er jo bredt i hele verden, tør jeg påstå. Nu er vi jo selvfølgelig lidt ned på normalt perspektiv i Danmark. Men det er jo et menneskeligt tema. Det er det da. Og der tror jeg bare, at selvom folk er forskellige, så kunne jeg godt forestille mig, uden det bliver en påstand, men jeg kunne godt forestille mig, at alle mennesker måske godt kunne have brug for eller søge anerkendelse i en eller anden form. Det har vi. Og hvis man ikke har fået den, så tror jeg også, man kommer til at søge den så sygt på et eller andet plan, så at man vil være, skal jeg ikke kaste om mig med alle mulige diagnoser, men altså, at man går over i en anden grøft, og der skal vi jo heller ikke hen. Jeg kan komme på mange ting, men jeg vil ikke rigtig stemple nogen eller noget. Men altså, ja. Nej, men der kan jeg også kunne se, også som, lige for at vende tilbage til artiklen, jeg nævnte før, ved hende her, Christine Hartmann. Altså hun gør jo også opmærksom på, at altså, hvis man har den her anerkendende tilgang, så skaber det tillid blandt mennesker. Og det der med, at man også får en lidt, jeg ved ikke, om jeg vil sige større, men i hvert fald, at man får en respekt for den anden. Jamen, det ligger sig jo fuldstændig op af min episode fra i går. Hvis ikke jeg var blevet anerkendt, havde jeg jo heller ikke fortalt mine veninder, at jeg var skide hamrende bange for at miste dem, ved at jeg meldte fra. Og det er jo netop tilliden og broen, som gør, at det blev en rigtig god samtale, vi havde, i stedet for at tage afsted. Ja. Så det er jo fuldstændig down her alley, hende der Hartmann. Ja. Jamen, det synes jeg også, når jeg selv lige har læst lidt af det, synes jeg også, det lyder interessant. Også lidt igen i forhold til en bog, du har skrevet. Nu har jeg stadig ikke læst den hele, det må jeg nok ikke kende. Ej, Thomas. Det kommer? Ja, det er for dårligt. Ja. Men der er altså nogle ting, og det er jo derfor, jeg synes, det er fedt med en selvbiografi. Det er jo, at det vil nok være noget, man kan relatere til lidt bedre, end hvis det var en krimi, eller skønlitteratur, ikke? En oplysende faktabog, ikke? Altså, det er jo også det, jeg hører meget, når jeg er ude og holde oplæg, og så videre, at den autentiske Signe er jo så meget mere end en psykolog, der fortæller om, hvordan det er at have de diagnoser, jeg har. Og det er jo det, der er interessant, det du siger her, det der med, at det ikke bare er fakta. Altså igen, det er jo en rejse. Og det kan du ikke bare sætte tal på. Fordi det er jo en menneskelig rejse. Ja. Altså, så der er jo også en masse følelser. Igen, det der med at være vred, eller lykkelig, eller hvad det kunne være, ked af det, eller... Så man kan sgu ikke bare sige 2 + 2 er 4. Altså... Nej, det giver tit 7, eller minus 2 noget. Ja. Og det kunne da også, altså selvtankerne kunne da også være fedt selv, at ligesom skrive nogle ting ned på noget papir, altså ligesom den rejse, man har gennemgået. Fordi der er ikke nogen større rejse for en selv, mener jeg i hvert fald, end at kunne dele den med andre. Altså på en eller anden måde. Godt eller dårligt. Men bare rejsen i sig selv, fordi man kan jo være heldig, at rejsen inspirerer nogle andre. Ja. Og det tror jeg bestemt, at de fleste gør. Også de biografier, man hører om, altså ikke kun med kendte mennesker, men også med mennesker, der tør hoppe ud i det. Som vi også snakkede lidt om sidste gang, det der med, at man bliver ved. Ja. Hvis man ligesom bliver lagt ned, så bliver man ved, fordi man tror på det. Men også netop fordi, at rejsen er vigtig, og ikke kun destinationen. Ikke? Altså er ikke bare det der med, at så har man fået
så er man blevet rask, eller man har ikke den diagnose mere, eller man er blevet gift, eller man har fået børn, eller man et eller andet, så har man nået det. Men der er også dem, der ikke når derhen, og så finder ud af på rejsen, jamen, jeg må sgu tage en anden vej. Jeg kan ikke nå Madrid den vej. Jeg er nødt til at skal rundt omkring Kina først. For så kan jeg komme tilbage til Spanien og Madrid. Og det synes jeg er meget mere spændende end den lige vej til destinationen. Selvom man får rejsebeskrivelsen med den lige vej, så er den anden rejse bare meget interessant. Og det kan jo også give mening, det der med, at folk måske ikke kigger på destinationen. Fordi den er jo, som den er. Ja. Men det er rejsen, som du siger. Og man kan jo tit se sig blind på, at jeg skal bare til Madrid hurtigst muligt. Ja. Jamen, det kan jeg godt forholde mig til. Ja. Og hvis jeg ikke kan komme ned med fly, så må jeg gå derned. Ja, men det kunne være, at du alligevel lige meget hvad skal omkring Rusland eller noget andet. Ja, der er jo lidt noget sjovt der, om man flyver eller går. Man kan jo godt våge påstå, at hvis man går til Madrid, i stedet for at flyve, det vil jo være en helt anden rejse. Altså, du vil møde masser af mennesker på din vej, garanteret. Ja. Og de oplevelser, der er med på vejen, det vil være noget helt andet. Ja, men også bare, altså, for at måske tease til noget andet, vi kunne snakke om en anden dag. Altså, jeg vidste jo måske godt, at jeg skulle nå Madrid. Men jeg har bare været nødt til at være omkring både Rusland og Kina først, fordi at der var nogle stempler på mig, kvæg nogle diagnoser, som blev stillet forkert, som gjorde, at jeg var nødt til at være deporteret til Kina i 2 år, eller i et eller andet, altså overført betydning. At man simpelthen er nødt til at skabe på en så sindssyg omvej, som man ikke selv er herre over. Klart. Det kunne jeg godt tænke mig at tale noget mere om en anden gang. Ja, det tror jeg bestemt også, at lytterne... Fordi nu er vi derude af et sidespor. Ja, jamen det er helt fair. Altså, og igen, endelig skriv kommentar i feltet, hvis der skulle være brug for noget mere. Eller nogen, der har lyst til et bestemt vinkel. Meget gerne. Man må altid spørge mig om noget i hvert fald. Altid. Ja, det tror jeg, de vil være glade for. Men jo, helt sikkert, en ny vinkler er altid velkommen, fordi det er det, man ikke kan forudse, selvfølgelig til at starte med. Og det er jo netop det, hvor at delingen fra hjertet, den kommer. Hvor det er sådan lidt... hvad kan man sige, uarrangeret. Det kommer indenfra, selvfølgelig, og sådan lidt spontant, kan man sige, for hvad der falder ind. Og det er jo det, der er legitimt her, synes jeg. Det er det med, at det er mangfoldigheden, det handler om. Og det er lytterne jo også, selvfølgelig, ikke? Det er det i hvert fald også med mig. Jeg er ikke en, der laver noget manuskript. Jeg taler lige fra. Ja, og det er jo det, der er konceptet her bag kanalen, så det... Men der var faktisk noget, der lige slog mig her. Det der med den der forskel mellem anerkendelse og ros. Det synes jeg læste et eller andet sted om, at der faktisk blev defineret en forskel. Og det ved jeg ikke, om jeg har min egen definition på, men jeg har da en tanke måske, at anerkendelse, det er nok noget, man vil symbolisere mere blandt sine bekendtskaber måske. Hvorimod ros, det er nok noget, man... Det ved jeg selvfølgelig ikke, men jeg kunne forestille mig, at det var mere på en arbejdsplads. Måske, men det kan jo også være anerkendelse på en arbejdsplads. Det er det, der er sådan lidt kringlet nu, ikke? Fordi det er vel ikke helt det samme, anerkendelse og ris og ros. Ja. I bund og grund, hvis nu tænker, at du spørger mig, så er anerkendelse og ros, det er faktisk synonymer. Med den samme trærod. Grenene kan være en lille smule anderledes. Man kan få et anerkendende blik, men man kan også få et rosende blik. Jeg tror, i min verden er det altså bare en sprogblomst, der... Ja, og der er jo også... Christina Hartmann, hun mener jo her, hvis man taler anerkendelse på arbejdspladsen, at den anerkendende kultur har en direkte indflydelse på trivsel og samarbejde. Jamen,
Det har den også, men igen så har du også sat nogle flere ord på anerkendelse i forhold til arbejdet. Hvis man kun siger anerkendelse og ros, og ikke tænker på, om det er familiemæssigt, eller ikke tænker på, om det er arbejdsmæssigt, eller noget andet, men bare de 2 ord, der er de ret meget lig. Okay, ja. Hos mig. Ja, fedt. Ja, men det kan jeg sagtens forholde mig til, og det er jo også noget, jeg selv ikke kan relatere til på en arbejdsplads, eller det kan sgu også være mellem. Så jeg vil nok heller ikke være det samme sted uden netværket. det tror jeg simpelthen ikke på. Det er selvfølgelig en del af en selv, og man har også selv oplevet en rejse, men de er helt sikkert en del af det. Ja. Og det synes jeg godt, man kan række ud til dem, og anerkende dem, og være stolt af. Og sige, at de er lige så meget en del af ens rejse. Det skal man da være så stolt af. Du skal også være stolt af dig selv over, at du har et netværk. Det har du jo samlet sammen. De har jo også dig. Ja, helt klart. Men det glemmer man bare tit, ikke? Eller det ikke man, nu skal jeg ikke generalisere, det glemmer jeg nogle gange. Og der kan mine nære godt blive sure på mig og sige, jamen, nu har du kendt os i så mange år, så hvorfor er det lige præcis, at du tror, at vi skrider på grund af det her? Eller et eller andet, ikke? Jo. Men det er jo bare en gammel følelse, der ligger i mig. Ja. Det kan jeg godt relatere til. Men jeg tænker så lidt her, hvis du skulle give, ligesom sidste gang, en 2-3 råd omkring altså den anerkendte kultur blandt menneskerne, sådan, eller til lytterne her, hvad du kunne råde dem til sådan, i form af det emne. Jamen, jeg tror, at man skal anerkende andre lige så meget, som man selv har brug for at blive anerkendt. Hvis du synes, at din dag bliver rigtig, rigtig god, hvis du får en 2, 3, 4, 5, eller 1 kompliment, eller hvad vi skal kalde det, rosende ord, anerkendelse, så skal du også give 1, 5, 6, 7 igen. Ja. Sig det i metroen, hvis der er en, der står og har en smadret flot jakke på, et eller andet. Det kan være alt muligt. Og det behøver ikke kun at være noget udseendemæssigt eller noget andet. Det kan også være, det er så nemt at sige kassedamen, men det er jo også, måske også bare at sige til naboen på trappeopgangen, nej, hvor er jeg bare glad for, at du lige åbnede døren, da jeg var på vej ud. Et eller andet. Ja. Og det er jo også det, jeg selv tænker ud til lytteren her. Det der med bare, et lille tak kan gøre en stor forskel. For eksempel, eller at anerkende, at man har været glad for den hjælp, man har fået, eller eller få skrevet til veninden, ved du hvad, efter vi var sammen sidst, der har jeg bare haft sådan en god fornemmelse i maven. Ja. Eller et eller andet. Fedt. Det kan jeg godt være enig i. Også mere delt ud her. Og den sidste ting, det er jo selvfølgelig det her med, hvad man så kan få ud af det. Altså det her med resultatet af det. Når man så, både måske hvad det har givet dig, men hvad du også tror, det kan give folk. Jamen det giver da mig lige så meget at anerkende min nabo, fordi at han eller hun åbnede døren for mig. Og det giver da mig lige så meget glæde over at kunne dele med min mor, at mor, jeg har lige haft den plusbog, du har strikket til mig igen i dag, og jeg er bare helt vildt glad for den. Det giver da mig lige så meget at få det sagt, i stedet for bare at tænke det. Jamen det tror jeg også, jeg selv kunne relatere til igen. Altså jeg tror bestemt også, at folk derude kan få en masse ud af den anerkendende kultur. De små ting og de store. Og altså min mor, hun laver for eksempel rødbeder og sådan nogle ting, ikke? Sylte sådan noget der, og det er jo ikke hver gang, jeg tager en rødbede, at jeg får sagt til hende, at nej, hvor jeg nød den. Men bare indimellem. Sådan nogle ting. Husk at få det sagt. Jamen, det må simpelthen være dagens råd til lytterne derude. Det der med at huske at anerkende en gang imellem. Det behøver ikke være hver gang, men bare lige en lille gang imellem. Det kan du gøre en forskel for både dem, som du takker eller anerkender til, men også for dig selv. Bare få det sagt. Få sat nogle ord på. Ja, sig dog til dig selv, at du har virkelig en god hårdag i dag, Signe. Eller? Ja. Jamen, det tror jeg simpelthen var ordene for at komme rundt omkring den anerkendende kultur. Og igen, I kan jo altid skrive, hvis der er noget, som I synes, hjerteråden skal gå videre med. Og måske endda også inddrage Signe igen til nogle vise ord, som der er blevet sagt indtil videre. Så om ikke andet, så takker vi jo lige af her for dagens værdifulde gæst, Signe. Så endnu en gang tak, fordi du har været med. Tak, fordi jeg måtte, og tak, fordi I gider at lytte.
Og jeg håber selvfølgelig, at lytterne derude kan bruge dagens råd og så videre, og der kommer en masse spændende temaer på vej fremadrettet, hvor vi så starter her med anerkendelsen. Så til vi lyttes ved igen, så må I have det fantastisk derude, og håber vi lyttes ved her ved det næste afsnit, når det kommer op på kanalen. Ikke? Så indtil da, så må I have det. Hej med jer.